Nu står vi nede på Øster Stejleplads. Her var et fantastisk leben i gamle dage. For I skal forestille jer, nede foran her, ned mod Øresund, der alle fiskerbådene, de var trukket op på land. For havnen var ikke færdigbygget. Men vi står på pladsen her, fordi den blev meget kendt, fordi at den tredje person, der var med i 1875 til byen og kom til at præge byen, det var maleren Carl Locker. Og Carl Locker, han var jo anderledes end de andre kunstnere. Han var med sin massive skikkelse og førsel, der var han en total modsætning til letbevægelige krøjer og majestætlige Holger Drachmann. Carl Locker, han var tysker. Han var født i Flensborg, og så var han meget organiseret. Han havde gode kontakter til myndigheder og til kongehus. Og de her kontakter og den her organisation, han havde, det gjorde, at han hjalp fiskerne med alle deres forskellige kontakter med myndighederne. Han hjalp også havnen med alle de forskellige bureaukratiske problemer, der skulle løses den vej. Som tak, så fik Carl Locker lov til at få det her hjørne af pladsen til at bygge et hus her, som kom til at ligge som vel det allerbedst beliggende hus i hele byen. Han byggede det her hus i 1880, og i den yderste lille del af huset, der kan man se, der er sådan en pavillon, han byggede. Der lavede han en marinemalerskole. Og den marinemalerskole, den havde ikke nogen ringere end Holger Drachmann som hjælpelærer. Det var også her, at man kan forestille sig, at Krøyer har stået og malet sit store billede. Det er malet fra en position her. P.S. Krøyers store gennembrud som verdensberømt maler, det fik han på grund af sine udstillinger af sine malerier fra Hornbæk ved den store udstilling Salonen i Paris. Det var udstillingen, hvor verdens førende kunstnere udstillede deres billeder. Det var skete på eller i udstillingshallerne Petit Palais og Grand Palais i Paris. Det var i begyndelsen af 80'erne. Og det billede, som P.S. Krøyer virkelig blev berømt på, det var billedet en sommermorgen i Hornbæk. Fiskerne kommer ind, der er lavet eksakt her, hvor vi står. Men på hans ophold i Paris, der kom han samtidig til at møde Michael og Anna Anker fra Skagen. Og under en god middag en aften i Paris, så overtalte de Krøyer til at flytte til Skagen. Deres argumenter, det var, i Skagen, der har vi det samme fantastiske lys. Men vi har én ting i Skagen, som Hornbæk ikke har mere. Vi har et autentisk fiskermiljø, der er blevet ødelagt i Hornbæk af disse mange landdækkere. Det gjorde, at Krøyer meget kort tid herefter, så flyttede han til Skagen, og her blev han centrum for det, man nu benævner Skagensmalerne, og det blev han frem til sin død i 1909. Men hjertet og minderne om Hornbæk, det havde P.S. Krøyer stadigvæk. Så i 1890-91 om vinteren, der lånte P.S. Krøyer det her ikoniske hus af Locker til sin bryllupsrejse med Marie. Og her malede han også sit berømte snebillede, et af de få billeder, hvor der ikke er mennesker på, men han har malet det her, hvor vi står, i eksakt den vinkel her ned mod kirken. Og i sit afsluttende brev til Locker, der skrev han, ja, Hornbæk er et smukt sted, men om sommeren er der desværre ikke mere til at være for landliggere. Men i kølvandet på kunstnerne,
så strømmede faktisk det finere borgerskab til Hornbæk. Og i løbet af meget kort tid, så skød der op med badehoteller og pensionater og sommerhuse, så er Hornbæk det blev transformeret fra et lille fiskerleje med 500 mennesker til at blive Danmarks turistby nummer 1 med 5.000 mennesker hver eneste sommer.